Jamen velkommen til tredje forsøg på at gennemføre det her webinar. Først så faldt Morten jo ned fra taget og slog sig slemt. Jeg kan kun beklage. Jeg kunne beklage for den del af det. Rent fedtmul. Og sidste gang der fik vi lidt udfordring med teknikken. I dag har vi testet og testet. Nogle af jer har omkørt overværet det her fra morgenstunden af. Så vi håber, at vi bliver i luften den næste time. Ja, som sagt, det er vores fortsættelse af den her seminar, vi kan kalde for en række, når der er to. Vi startede før sommerferien, hvor vi tog og startede ud med den mere salgsmæssige del af tingene. Og dengang der havde vi også fornøjelsen af Flemming Ossian, som er blevet udskiftet med Morten Nielsen. Og Morten, som vi her i Aarhus i hvert fald kalder for Barstad, han er en meget teknisk person, og det er egentlig derfor, vi har skiftet Ossian ud med Morten. Og grund til, at vi kalder ham Barstad, det er også, fordi han er meget lidt tålmodighed med folk, som ikke ved, hvad de snakker om. Også fordi han selv er meget teknisk. Så det er vores lille øgenavn til ham. Det må I selvfølgelig ikke kalde ham ud i den virkelige verden. Men, lidt praktisk info. Mute jeres mikrofon, og jeg tror, at den er mute hele sig selv. Spørgsmål undervejs, skriv dem i det chat-vindue, I har. Så vil Morten i første omgang godkende det og sende det ud, hvis I har nogle spørgsmål. Det bliver optaget. Hvis det undervejs begynder at hakke og ikke rigtig vise sin ordentlige kvalitet, så har I muligheden for at skifte over til YouTube. Og hvis I ser ind i chatvinduet, så har Morten smidt et link til YouTube derinde, som I kan klikke på. Og så skulle I så få en backup der, hvis det går galt her. Det var vist det. Kaffen, det var sent at hente den, vi har jo startet. Det er det. Der er et enkelt spørgsmål fra publikum. Der er ikke et lyd på vores YouTube-stream. Det har jeg ikke en god forklaring på. Men hvis det kører på Teams, så må man bruge det. Ja. Så vi bruger ikke helt uden teknisk drilleri den her gang. Men okay, YouTube er en backup. Det her det er selvfølgelig det er stadigvæk det primære sted at kigge på den her stream. Jeg vil starte lidt ud, lidt hvor vi slap sidst, det er jer, der kan huske det. Der gik vi jo igennem sådan lidt mere en talsmæssig del af, hvad Nutanix var for noget, og hvor fantastisk det var. Og i dag vil jeg forklare lidt omkring teknikken bagved det. Ja, det er. Det er, ja. Første omgang, så i sammenligning med det her med, hvad er en hyperconverged infrastruktur egentlig? Og det er jo... Hvis man ikke ved det, så kan det også være rigtig svært at gå ud og anbefale til jeres kunder eller sælge for den sags skyld. Så det vi ser her, det er egentlig en sammenligning med et traditionelt setup, hvor vi har en hypervisor, vi har noget extern storage, vi har måske jo enkeltstående server, som ikke er virtualiseret. Det har vi jo kørt på i mange år, 30 år har vi egentlig bygget vores datacenter op på den måde. Og så kan man så tænke, jamen, hvad er der egentlig galt med det? Hvorfor skal vi lige pludselig til at kigge på sådan noget hyperconverged i stedet for? Der er et par enkelte bullets, man kan sige der. For det første, så er det simplicitet. Altså, vi simplificerer tingene ekstremt i forhold til de gamle måder at bygge tingene op på, som kunne være forholdsvis komplekse. Vi har flere forskellige leverandører involveret osv. Og der er mange steder, hvor tingene kan gå galt. Når vi snakker hyperconverged, så har man reelt samlet alle de her funktioner, storage, netværk, vores hypervisor, i en enkelt enhed, en node, som man kalder det. Det gør så, at hele opsættet det bliver mere robust. Det bliver ekstremt skalerbart. Det vil sige, at vi skalerer lineært. Hvis vi har en installation, som understøtter 400 brugere, hvis vi skal understøtte 500 brugere, så er det egentlig bare, at det er en node til eller en node til, og det skalerer 100% lineært derudad. Det betyder også, at man i stedet for at have produkter fra en række leverandører, så kan man reelt nøjes med at have én leverandør af det, man nu kører på. Så skal vi ud her og interagere med flere forskellige leverandører og flere forskellige teknologier. Det hele det har man reelt samlet i en boks. Hvis vi ser og tager sådan et nærkig på sådan en HCI-node, så vil det typisk se sådan her ud. Det vil sige, at vi har en hypervisor. Det er den her lille fætter, vi har her.
den hypervisor, der er der egentlig frit valg på hylde 1. I hvert fald blandt de kendte hypervisor, vi har derude, det vil sige VMware, Microsoft Hyper-V. Og så har vi også muligheden for at bruge Nutanix egen hypervisor, som nok er anbefalesværdigt, i hvert fald både rent performance og økonomisk at vælge den. Vi har nogle virtuelle maskiner, som kører over på dem. Så har vi noget CPU og noget memory. Og så har vi hele det smarte det her. Vi har den her controller VM. Normalt så er sådan en hypervisor, den vil egentlig snakke direkte med data storage og med CPU og med memory osv. I det tilfælde her, så vil hypervisoren se data eller storage igennem den her controller VM, som vi har her. Den vil så efterfølgende skrive data på det, den nu har tilgængeligt, SSD-disk eller harddisk, eller hvad kan det, du har på den her enkelte fysiske node. Og det er ikke usædvanligt, at vi ser en node som den her, hvor vi har bygget den op med noget hurtig storage, SSD i det tilfælde her. Og så har vi også noget langsommere og billigere storage, men hvor vi måske kan have noget mere kapacitet, altså nogle mere traditionelle harddiske, der kan spinde osv. Så det er ikke usædvanligt at se en node ser sådan her ud, altså man har et mix af storage. Når man så kommer ud og siger til de kære mennesker der, jamen jeg tager det her dyre storage, som du har betalt forholdsvis mange penge for, og så skifter det ud med sådan en bunke almindelige server. Så vil de fleste IT-chefer, de vil nok øffe en lille smule og sige, hvad Bjarne, hvad med mit data? Er de nu sikkert nok? Og du påstår jo også, at det er hurtigere end mit gamle storage, og hvordan kan det lade sig gøre? Og der er det forholdsvis vigtigt, at I kan, man kan sige, fortælle historien, eller fortælle, hvad er det egentlig, der sker nede med min data? Hvordan er det blevet opbevaret? Og hvorfor er det hurtigere med sådan et Nutanix kloster end, man kan sige, traditionel storage? Og der vil jeg forsøge at tegne og fortælle lidt i bedste Jørgen Klevin-stil. Det vi ser her, det er sådan et distribueret system, som vi normalt vil bygge op. Det er et minimalt kloster, hvor vi har tre noder. Så har vi noget storage på de her noder. Vi har nogle virtuelle maskiner, som ligger og kører. Og der kan vi se, hvis vi skal kigge på, hvad sker der egentlig med data, når vi nu begynder at skrive og læse fra de her diske. I første omgang, så når man sætter sådan et kloster op, eller sætter vores storage op, vores storage container op, som det så fint hedder, jamen så vælger man også, hvor mange kopier af min data vil jeg gerne have. Normalt så går man ud og siger, at jeg vil egentlig gerne have to kopier. Man kan også vælge at sige, at jeg har noget data, som er ekstremt kritisk, og der vil jeg egentlig gerne have tre kopier af det. Det mest normale er at køre med to kopier, men man har mulighed for at mixe det. Det vil sige, at jeg har noget ganske almindeligt data, fildata og hvad det ellers er. Og noget metadata, jamen det vil jeg egentlig bare gerne have to kopier. Så har jeg måske en SQL-database eller noget andet, som kan være ekstremt vigtigt for virksomheden. Jamen det vælger jeg så at lægge i tre kopier. Så man er ikke bundet til enten to eller tre. Man kan selv vælge, om man vil have det i to eller i tre kopier. Men hvis vi nu tager den her med de to kopier først, så hvis vi kigger på den her VM, vi har herover, så skal jeg lige have min pen over på skærmen, så jeg kan finde ud af det og se den. Fik jeg valgt en pen? Det gjorde jeg vist. Jeg må have måske, jeg har sådan en stor skærm herovre, mine gamle øje, de... Sådan. Kan du se min pind derovre? Det kan du ikke vel? Nej. Der var det. Det lille bitte pind her. Se, det første, der sker, når den her VM nu skriver, det er, at den vælger at skrive det i en kopi. Noget af dataen blev skrevet på den her disk, vi har her. Så skriver man en stribe af dataerne. 1K eller 2K. Eller. Det er sådan typisk en lille bid af den data, man bliver skrevet på den her lokale SSD-diske. Så vil vores fine, hvad hedder det, konsoler, den vil sige, jamen fint nok, du har valgt, at det her skal ligge i to kopier, så vi tager den samme data, og så går vi over, så ligger vi, hvis jeg skal finde min pind her, ligger vi det et eller andet sted herovre. Der. Hvor har jeg den? Lige på den midterste disk i midten. Det er knæbesvært. Der var den, nu skal jeg lige have færdig. Og så ligger vi det herovre, dataerne.
Og grunden til, at vi vælger at lægge det der, det kan være, at den her node fysisk er placeret et andet sted, end den første node, vi valgte at skrive tingene på. Så det, vi også tager med i vores overvejelser, det er, jamen, hvis vi har de her noder placeret i to forskellige rak, for eksempel, jamen, så vil vi helst placere et kopien af dataen i et andet rak. Og det er for at tage forbehold for sådan noget som noget køling, for eksempel, hvor vandet drøber ned, så vi kan sådan en hel rak, der ligesom går ud af produktion. Så vi har nu dataen liggende to steder. Og det er i og for sig også fint nok. Vores VM vil læse de data, som er tættest på, og det vil sige det, som ligger på dens egen lokale SSD-disk. I det tilfælde, vi så får en diskfejl, man kan sige, den her den ryger ud en tur, væk er den, jamen så vil øjeblikkeligt vil vores VM begynde at læse dataerne fra backup-disken, kan man kalde det, altså den, som ligger over på den anden herovre. Vores controller vil sige, fint nok, nu har jeg kun én kopi af det her. Så det første, der skal ske, efter vi nu har fået dirigeret folk over til det data, som eksisterer, jamen det er reelt, at vi skal have oprettet en ny kopi af det her data, så vi stadigvæk har det i to dele. Det vil vi så gøre herover, for igen, det er så det, der er tættest på, og vi har plads på den her disk herover, som stadigvæk virker lokalt, jamen så skriver vi så en ny kopi der, og vil vi sandsynligvis begynde at læse fra den her backup-kopi, når vi har den, eller den lokale kopi, hvad vi skal kalde den. Hvis der sker noget, man kan sige, lidt mere alvorligt, det er, at hele vores node, ja, det er lidt sjovt der med den her lille pind. At hele noden den ligesom ryger ud af produktion, jamen så vil dataen så, for det første så vil vores VM så blive flyttet, og vores data vil blive, skal jeg finde min lille pind, vores data vil så blive skrevet på en eller anden disk herovre. Jeg skal have en større pind næste gang. Det kan man vist ikke i det her. Kan du se det, morgen? Jeg kan ikke finde den. Der var den. Hvor har jeg den? Igen. Okay. Ja, sådan. Så vil vores data beskrevet her. Og så igen har vi så de her to kopier, og vi har sandsynligvis flyttet vores VM over. Når nu dataen de er skrevet, som de er her, jamen, så er der også noget machine learning, der ligger og kører. Fordi de her VM'er, de starter måske ikke op på den samme node hver gang. Så der kan sagtens ligge noget efterfølgende noget flytning af de her data, så de igen kommer til at ligge tættest på den applikation eller den virtuelle maskine, som nu bruger dataerne. Og det har ekstrem betydning for performance. Og jeg kan også, uden jeg skal tegne det op, kan jeg nok også regne ud, hvad der sker, hvis vi vælger at lave tingene i tre kopier. Jamen, så bliver det reelt skrevet på tre, man kan sige, selvstændige diske, i forskellige rak eventuelt. Hvis der er en af diskene, der forsvinder, eller en af nogen, der forsvinder, jamen, så vil der så blive skrevet en kopi til af de ting. Og igen, det er ikke noget, man låser sig fast på. Man kan godt sige, at vi har de normale data, dem lægger vi i to kopier, så har vi noget, som er ekstremt vigtigt af en eller anden grund, jamen dem vil vi gerne have tre kopier af. Så det er den måde, hvad kan man sige, vores det her distribueret filsystem, som Nutanix kører med, det er den måde, det fungerer på, og det er absolut en af kernefordelene ved at køre med sådan et distribueret system, som Nutanix nu leverer. Og det er også nødvendigt, at I kan fortælle det her, når I nu skal forklare IT-chefen, at det der står, han har købt, det kan godt sætte i den blå avis. Så han i hvert fald være sikker på, at det han får i stedet for, det giver ham samme sikkerhed og bedre performance, og det gør det her bestemt. En anden ting, som også hvad kan man sige, er en del af vores Nutanix institution, det er, vi kender jo det her med, at vi har software-defined network, vi har software-defined storage, og så har vi også virtualisering af vores maskiner. Så har vi også, man kan sige, det kan godt være, det er en ny introduktion for nogen, men der er også det her software-defined controller. Og det betyder, at alle de her forskellige controller, vi nu skal bruge, og alle de her plugins, som vi bruger til de forskellige hypervisor, jamen det definerer det software. Så det vil sige, at der kommer der noget nyt, kan man til enhver tid skifte nogle af de her controller ud, eller addere nye controller i forbindelse med ganske almindelige softwareopdateringer. Hvilket også garanterer for, kan man sige, at man stadigvæk har noget at køre, når der kommer noget nyt om 2 eller 3 år. En ting, som måske er værd at lægge mærke til, skal lige have en laserpointer frem her. Der.
Så her har vi sådan noget, der hedder compression for eksempel. Så compression er jo en af de teknologier, vi kan bruge, når vi nu skal gemme vores data. Normalt, når vi kører sådan en to-faktors datasystem op, altså hvor vi gemmer alle vores ting i to kopier, jamen så mister vi jo reelt halvdelen af vores data, eller vores storage. Vi mister ikke vores data. Det ville være dumt. Vi mister halvdelen af vores storage, det vil sige, at hvis vi har 40 terabyte, jamen så ender vi ned at have omkring 20 terabyte. Hvis man vælger at køre med compression, jamen så kan man reelt indhente den del, det vil sige, at vi stadigvæk har 40 terabyte mere eller mindre plads til data. Og normalt, når man ser på compression, så de fleste siger, jamen bliver det så ikke langsomt. Og der har jeg også måtte stå skoleret for en, der var klogere end mig. Nej, tværtimod, hvis vi vælger at slå compression til, så vil sådan noget som skrivninger i mange tilfælde, eller i de fleste tilfælde, blive væsentligt hurtigere. Fordi vi kan komprimere tingene hurtigere, end vi reelt kan skrive dem. Ja, det giver færre netværk op, mindre trafik over netværk til disaster-kopien. Så man skal ikke være nervøs for at slå den der til. Nu kan I godt høre, hvorfor vi kalder ham bastard. Jeg blev rettet sagt, jeg sagde noget, der var teknisk forkert. Tak. Nej, det er jo bare mere unuanceret. Compression og dit er altid et lidt tvækket svær, uanset motoren, der driver det. Ja. Så compression. Ved at slå det til, jamen, så har vi altså mulighed for at hente noget af det, vi taber ved at køre med den her dobbeltkopi. Og igen, det er et valg. Man kan sige, at jeg vil gerne compresse det data, som jeg nu ved, jeg får noget ud af, men hvis jeg for eksempel har en SQL-database, som er komprimeret i forvejen, jamen så kan jeg vælge at slå compression fra for vores SQL-databaser. Ligeledes har vi også deep duplication, som vi også kan bruge, hvis det er det, man har lyst til. Men igen, det her det skulle egentlig bare vise lidt omkring, at vores controller, dem kan vi til hver tid opdatere eller skifte ud, for vi er ikke bundet på hardware her. Så også lidt for at give lidt ro i maven til de folk, som nu siger, jamen, jeg har VMware, jeg har uddannet mine folk i det, jeg har kørt med Microsoft Hyper-V, og det kender jeg, og så videre, og nu skal jeg til at lære noget helt nyt. Og der er det selvfølgelig meget rart, at man siger til folk, jamen, det er ikke noget problem, fordi Prism, som er den management-kontrol, vi bruger til at manage vores kluster med, og fører det også de hypervisor, vi nu binder op på, den er meget let og rimelig intuitiv at bruge. Og det skulle jeg meget gerne kunne demonstrere sådan live her på vores egen miljø, hvis teknikken tillader det. Så skal jeg lige lave et skifte. Så det første, man kan se, når vi nu skal logge ind i Prism, som er, man kan sige, er vores management-kontrol til at manage det hele, findes reelt i to versioner. Der findes den, som følger med fra starten af, som man bruger til den daglige management osv. Hvis man har flere kloster, man gerne vil manage, så bruger man noget af det her Prism Central. Look and feel er det samme. De er begge to baseret på browser-teknologi. Det vil sige, at vi skal ikke tage installere en bestemt management-konsol eller software, eller noget Java-baseret, eller hvad der ellers findes af mærkelige teknologier derude. Man skal have en ganske almindelig webbrowser. Man skal kende IP-adressen på en af ens noder, eller cluster-IP-adressen, så tager man den ind, og så er man reelt inde og kan manage og gøre hvad som helst. Så ikke noget med at have flere forskellige management-kontroller, alt efter hvad for produkt man nu skal have fat i. Det er én management-kontroller, man bruger til det hele faktisk. Så det her vil være det billede, man bliver mødt af, når man logger ind. Det vil sige, at det er sådan et ganske vidt overblik, hvad vi får. Vi kan se, om det hele kører, hvor mange VM'er der kører, hvad bruger CPU og memory osv. Så det er sådan, at man egentlig kan forvente, at man kan være sådan et overbliksbillede. Herfra kan vi så komme videre. Vi kan jo se herover, at der er et eller andet, som ikke helt er, som det skal være. Så vi har en health check, der ligger at køre. Det er også sådan, at på vores notanskloster, der ligger der kontinuerligt at køre check af alle mulige funktioner og service osv., om de kører korrekt. Så det er noget, der ligger at køre skeduleret, og man kan også selv initiere sådan et health check. Men det er i hvert fald fundet ud af, at der er et eller andet, som ikke helt er, som det skal være. Så der er nogle kritiske fejl, som det så fint siger.
Man kan ikke vælge. Det er jo vores sandkasse. Ja, det er vores sandkasse. Så det kan ikke være fejlfrit. Nej. Det miljø, som jeg viser her, det er det miljø, vi har kørende her. Og hvis I har lyst til efterfølgende at prøve og teste eller noget andet noget, så har I også adgang til det her. Og kan egentlig bare booke noget tid ved enten ved mig eller ved Morten. Og så kan vi give jer adgang til det, og I har også lov til at komme ud og stå og spark til det. Altså sådan spark dæk ude i vores datacenter, hvis I har lyst til det. Så det er vores, demiljø, vi kører på. Når jeg nu skal se sådan noget som, hvad er der egentlig galt, jamen jeg kan egentlig vælge at kigge direkte på fejlen her. Så bliver jeg bragt ned i min, health-sektion, som jeg nu har skiftet over til det her health. Og her kan jeg så se, jamen der er nogen der af de her hosts, som brokker sig og noget. Og hvis det skal være hurtigt, jamen, så kan jeg egentlig bare rulle på listen herovre, så et eller andet sted hernede, så kommer der noget, der siger, jamen det her det er fejlen, som den brokker sig over. Klikker man på den, jamen, så får man også en fornuftig forklaring på, jamen, hvad er det egentlig, der er gået galt, og hvad kan løsningen være. Så man får rigtig meget hjælp direkte, altså uden at skulle kalde teknisk support osv., og sige, jamen det er det her, der er galt. Og i det her tilfælde, så har vi haft en Tomcat-service, som er rigsrettet for mange gange til, at vores Nutanix-kloster synes, at det er sundt. Så den giver os en heads-up på den. Når vi nu skal lave, som vi siger, daglig administrering af det, det foregår egentlig alt sammen herovre. Vi har en home. Det er der, hvor vi starter, når vi kommer ind. Klikker vi lidt ned af, så har vi health, som vi lige har set på. Der kan man også lave analyse af data osv. Når vi skal lave ganske almindelige dagligdags administration osv. og oprette VM'er, jamen, så foregår det ikke underligt under den sektion, som hedder VM. Og der kan jeg se, at det er jo ikke, fordi vi har et voldsomt organiseret setup nede i vores demo hernede. Vi har en enkelt Windows 2019 server, som står og kører, og så har vi noget backup, som ligger der. Og så har vi Prism Sensual, som er den her avancerede udgave af Prism, man kan bruge, hvis man har flere kloster for eksempel. Så igen, det der med, hvor svært er det. Hvis jeg skal lave en ny VM, sjovt nok, så klikker jeg på Create VM heroppe. Den skal have et navn. Det kan vi kalde for... Test. Test, ja. Ej, vi kalder den for server 2. Det er en, du laver, så det er jo til... Den skal hedde to delete. To delete, ja. og så fylder vi de her hele manifestationer. Vi siger, at den ligger selvfølgelig i København. Vi giver den et par VCPU'er. Vi giver den noget memory. Den får 16 gig. Vi adderer noget storage til den. Man kan vælge, hvad for en driver man bruger. Jeg vælger en SCSI-driver, men igen, det er sådan helt... Det er PC-bygger. PC-bygger. Og så er vi vist ved at være det, der er nødvendigt. Vi skal lige have på et netværk. Og der har vi oprettet testnetværk, så nok. At... Det kan være, du har den, den skal lave UEFI boot, sådan at operativsystemet ikke synes, at det er usikkert. Det har vi det. Tak, Morten. Måske skulle man nævne, at i Nutanix's implementering af det her netværk, at de kun har en, hvis man skal korrelere det til VMware, at de har kun en distributed switch implementering. Den er ikke helt så avanceret som VMware's, men det er det eneste, de har. Der er ikke det, der hedder en local switch implementering. Så der er nogle nuanceforskelle hypervisor-platformen igennem, og det her det er helt klart en af dem. Det er, at der findes kun en distributed switch implementering i Nutanix's verden. Vi kan vælge at pinde den her VM til en specifik host. Vi kan også bare vælge at sige, at du vælger bare den, der du synes er fornuftig. Og så har vi reelt lavet den her virtual maskine. Det næste, vi skal gøre, er, når nogle gange dukker op her. Vi kan simpelthen køre ved noget task herop. Der kan vi se, hvor langt er vi kommet. Nogle gange går det hurtigt, nogle gange går det langsomt. Ja, ofte det så er det et eller andet med noget browser. Ja, men den er lavet, og det vil sige, nu kan vi så også starte den op. Hvis jeg skal se min skærm her nede i bunden. Der, ja. Der var den. Og når den er powered op, så har vi også mulighed for at gå ind og sige, at vi vil gerne... Den skal lige reagere på power on request, hvis den har fået... Har den ikke fået det? Og den skifter status lige så snart, at den har fået det. Det er vores... Sådan. Så er den klar. Og så har vi mulighed for at launche en konsol, og så kan vi se, at den står egentlig bare booter op, og nu venter på, og hvad har det, jeg siger OK til at installere osv. Så det er, du kan sige, det er sådan, hvordan man vælger at starte en helt ny VM op, og installere et operativsystem osv. Ikke det vilde det. Så vi kan vælge at sige, at vi vil gerne køre noget Windows på den, og mount det, og så
kan vælge at starte op. Så det, vi kan sige, de fleste folk, som har arbejdet med hypervisor, uanset om det er Microsoft HyperV, eller VMware, eller Zenserver for den sags skyld, jamen de vil kunne lære det her i løbet af ja, 5 minutter, vil jeg sige. Det er ikke noget, der er voldsomt avanceret. En anden ting, som måske kunne være sjov at se lidt på, det er sådan noget med, hvor hurtigt kan vi egentlig få hævet nogle maskiner op. I kan så se, når jeg nu markerer min eksisterende kørende Windows Server 2019, så har jeg selvfølgelig mulighed for at launche konsollen, så jeg kan se den. Jeg har også mulighed for at selvfølgelig power den op, jeg kan tage snapshot, jeg kan migrate, og jeg kan også klone. Det vil sige, hvis jeg gerne vil have, lad os bare sige, jeg vil gerne have 10 kopier af vores Windows 2019 server. Jeg vil gerne starte med Linux nummer 1. Jeg signer de her VC-bruger til dem, og så videre. Og så siger jeg save til det. Så vil den i løbet af ja, et lille 30 sekunder, så vil den have lavet 10 af de her 2019-server. Det går forholdsvis stærkt, som vi kan se, de kom der. Og de er klar til at power on, mere eller mindre med det samme. Nu kan vi tage den her Odin 404. Og den er oppe lige om ganske kort tid. Som selvfølgelig altid er lang tid, når man står her. Sådan er det nogle gange. Så er det nogle gange, ja. Det er et testmiljø. Men ja. Så. Og det betyder så også, at nu skulle jeg meget gerne kunne logge ind i den her server. Så hurtigt går det faktisk. Så det der med at deploye nye server og så videre, det er ikke noget, der tager en halv time. Det vi snakker, som vi ser her, et minut, så har man 10 server, som er klar til at en gang et minut faktisk. Ja, den laver 10 kopier af et snapshot, og så begynder den at bygge klonen i baggrunden. Ja. Og indtil at det er færdigt, så hvad det hedder, med at oprette selvstændige kopier, ja. Så tillader den stadigvæk i motoren, at du skriver ind i et tempoområde. Perfekt. Men her der kloner vi den samme VM af en kørende instans, så man vil jo få en konflikt på netværket, men ellers så er det jo bare et spørgsmål om, at man kloner fra et offline image, hvor det er sådan, at maskinen er sysprepped, så man ikke får IP-konflikter og alt muligt andet. Og nu nævnte Morten snapshot. En af de, synes jeg i hvert fald, rigtig, rigtig rare features, vi har med Nutanix, det er det her data protection og et data protection domain. Det betyder, at vi kan skedulere snapshot. Så jeg kan godt sige, at det er fint nok, jeg har fuldstændig styr på mine data, men jeg vil også gerne have styr på mine maskiner. Jeg vil gerne have et snapshot af en maskine hver halve time, eller hver time for den sags skyld. Og jeg vil gemme 24 kopier af dem, så jeg til hver en tid kan gå en time tilbage på en maskine. Udover det, så vil jeg også gerne tage en snapshot hver dag. Og det snapshot hver dag, det vil jeg så gemme i en uge. Så jeg har mulighed for at gå en time tilbage på alle maskiner. Jeg har mulighed for at gå en dag tilbage, en hel uge tilbage, hvis jeg vil det. Og det er ekstremt let at lave. Vi har det her protection domain. Vi vælger at lave. Det kan vi bare kalde for slag 2 for eksempel. Opret det. Vælge, hvilke maskiner vi egentlig gerne vil beskytte. Og vælge at skedulere og sige, at jeg vil egentlig gerne tage snappen og snapshot hver 30 minut, og jeg vil gemme, det er et voldsomt total her, jeg vil gemme 48 snapshots, så jeg kan gå en halv time tilbage i døgn. Nå, nu har jeg glemt noget. Ah, ja, det er også, der er lidt detaljer her. Men det er mere for, at I ligesom får, man kan sige, det kan vi også gøre. Og igen, snapshot er ikke noget, der tager voldsomme ressourcer, og tage et snapshot er heller ikke noget, som er ret ressourcekrævende. Så vi har mulighed for at lave den her slags ting også, og det er forholdsvis let og intuitivt at gøre det, også uden at man er man kan sige, totalt prismester og har arbejdet med det her flere år. Det her er noget, man kan lære i løbet af en halv times tid. Så det var lige det, jeg ville vise for at give lidt ro i maven omkring det her med, for det første, og ligesom at sparke eksisterende storage-system ud, jamen hvad så sker med data? Og også den her indvending, som man nok vil få, jamen nu har vi nogle folk, som er rigtig dygtige til VMware, som har managed det i mange år, vi har uddannet dem, eller vi har nogle folk, der er gode til Microsoft Hyper-V. Så vi er lidt nervøse for det her med, jamen hvad med det nye, skal vi til at
at bruge ekstremt mange forskellige managementformer, og hvordan fungerer det. Det er forholdsvis simpelt. Og så skal jeg lige lave et teknologiskift igen her, for nu skal vi over til Morten. Hvis jeg kan finde ud af det. Og så skifter mig og Morten også plads. Jeg får bare musen, ikke? Får du bare musen? Du får bare musen, så. Mm. Så skal vi se, om jeg kan få det til at fungere. Sådan. Altså rettig, Morten. Så er ordet dit. Ja. Jeg skal forsøge at fortælle lidt om... Nutanix er jo en hardware-vendor uafhængig løsning. Sjovt nok, eftersom jeg sidder i HPE-BU'en, vil vi gerne have, at folk de køber det på HPE-server. Det er værd at snakke lidt om, hvad det er, at HPE de så gør og ikke gør i det her samarbejde, som har betydning for ens valg af server, når man nu er interesseret i en Nutanix-løsning. Sådan i hovedtræk, så er HPE jo en af de største serverleverandører i verden, som har rigtig mange forskellige modeller af server på hylden. Og måden, at HPE, at de at samarbejde med HPE, at det fungerer på, det er egentlig, at Nutanix, at de vælger på det, som HPE de har på hylden, og så vælger Nutanix at kvalificere deres software ud fra det, som de synes, der er mest interessant i HPE's portefølje. Og der er så nogle forskellige modeller, som er supporteret med de forskellige hypervisorer, som Nutanix, at de nu vælger at publicere. Der er her mest fokus på Intel Gen 10-baserede server. Skal jeg lige se? Du skal ramme dernede. Nej, jeg skal kigge op på din skærm. Er det fedt? Ja. her der står der, det er roadmap slide, men det er lidt gammelt. Noget af det her. Men alt det her, det er så også nogle af de ting, som der er tilgængelige i dag. Det vil sige, at der er også nogle forskellige modeller af AMD-baserede server, som også er noget, der har en absolut en retfærdiggørelse. Derudover også noget Edgeline server. Edgeline er en serie af server, som er bygget til edge computing. De er rocketized til industrielle miljøer. Der er for eksempel det model lineup, at man har i dag, og så vidt jeg kan forstå, så er HPE stadigvæk den eneste vendor, der sammen med Nutanix kan levere en AMD-baseret server. Der er Epic support, support for Epic CPU'en på Nutanix's egen og Hyper-V platformen. En anden ting, som der også vil komme inden for en overskuelig tidshorisont, det er Apollo 2000-serien, der er lige på HP's egen, den hedder så DX2000 i Nutanix regi, men der er lige kommet en AMD-baseret udgave af den, frisk fra fadet, og den forventer vi også, der bliver kvalificeret som en model i DX-serien. Men det er alt sammen noget, som egentlig er pending, at Nutanix, at de vælger at kvalificere det. De fleste andre vendors, de shipper serverne RAW. HP, de shipper dem med Nutanix software preloaded på. Der har det egentlig altid været sådan, eller i hvert fald hidtil, at det software, der bliver lagt på fra fabrikkens side af, at det er den ældste long-term support release, som Nutanix de fører. Og det er ud fra et perspektiv om, at jamen, hvis nu kunden allerede har noget Nutanix-baseret software, så har man den bedste chance for, at det softwaremæssigt er kompatibelt til det, de allerede har i tilfælde af, at det ikke er opgraderet. Men HP de arbejder faktisk allerede på i deres eget konfigurationsværktøj. Knappen er faktisk tilgængelig i dag, om end den ikke rigtig fungerer i det, at når man bestiller nogle DX-server, kan man vælge, om det skal være ældste eller nyeste software release, at det skal shippes med. Når man kigger på en ny hypervisor-platform, softwaren, på en software-uafhængig vendor,
så koster softwaren det, den nu engang gør. Men det, man kan sige også om, det er, hvordan får jeg mest bang for the buck med det jern, jeg vælger at vælge, at basere min nye platform på. Og der, hvor man pt. Får mest for pengene, det er, hvis det er, at man vælger en AMD-baseret platform. Det her ScreenDump, det er inden for AMD's egen hjemmeside. Man kan bruge urlen til at gå direkte på og lave en prissammenligning. Og det, der sådan er humlen omkring det her, det er, at man kan se i det her tilfælde, så har jeg valgt en 32-kors Intel CPU Gold. To af dem koster så meget og giver en eller anden spec rate. Og for at opnå tilsvarende performance med den samme mængde kors, så behøver jeg kun at vælge en AMD CPU med tilsvarende mængde kors. Og afhængig af det frekvens, at man nu så får, eller vælger på AMD CPU'en, jamen så har man så et prispunkt for den CPU. Og i alle tilfælde, så ligger de helt ned til under halvdelen af, hvad de tilsvarende CPU'er i, hvad det hedder, i Intel-verdenen koster. Det vil sige, at AMD-løsningen dybest set altid i det her scenarie vil være mere økonomisk i forhold til den model af jern, at man vælger at gå ud med. Nutanix Software, der er forskellige bundles og så videre, men udgangspunktet det er jo, at man licenserer på antal cores og antal terabyte flash, der er i softwaren, og så kan det være noget med, hvad for en version af Acropolis er det, at paraplyen, at man vælger at købe ind i forhold til, hvad for nogle features man ønsker. Så den del, det flexer selvfølgelig også afhængig af, hvordan at man vælger at bestykke de her server. Men udgangspunktet det er, at på det rene CPU, jamen, så kan man få for cirka halv pris en CPU, som performer mere eller mindre fra AMD, som performer mere eller mindre ekvivalent til det, som man får i Intel-verdenen, og i øvrigt med bedre memory båndbredde. En anden ting af det, som HP de differentierer sig på, det er, at vi har et komponent i serveren, der hedder ILO. ILO har altid været der i et eller andet omfang, helt tilbage fra Compaq Digital dagen næsten. Og er initielt et remote styringsværktøj til at kunne styre din server. I dag der bruges det på tværs af hele produktporteføljen i forhold til, hvordan at man enforcer sikkerhed på hvad det hedder, mikrokodeniveau i serveren. Til højre der kan man se, hvad det hedder, layoutet af, hvordan at det er ILO'en, når serveren tænder, at så er det ILO'en, der initielt tjekker alting igennem. ILO'en har det, der hedder en fra fabrikken SSL signed HP Unique signatur, som der ikke kan ændres i. Den er brændt i silicium. ILO'en den gør, det er, at den tjekker på alle de efterfølgende komponenter, om de er signed på tilsvarende måde med en tilsvarende SSL-signatur, og om de forskellige checksumsværdier, der kommer ud af det, om de så også er valide. Og det giver en mulighed for, det er, at man altid kan lave recovery af serveren til en last known good state. Det vil sige, at modsat de fleste andre, at den måde, at de serverventers, at de implementerer sikkerhed på. Der er det et komponent, her der er det vist som den her SPS firmware. Der sidder et komponent foran det, der hedder en Intel Bootguard. Der er et selvstændigt chipset på hvad det hedder, Intels platform. Det forhindrer, at serveren den vil kunne boot op, hvis der er sådan en bootguard, den ikke er kompromitteret. Men du ender ikke ud med at kunne lave en recovery til en last known good state. Så din server den er ikke operativ i det kompromitteringsscenarie. Og der er efterhånden talrige eksempler på, hvordan andre server venter også, at de har fået kompromitteret deres hardware på den der måde. På AMD-platformen, det er lidt mere detaljeret omkring det her. Det er lidt mere detaljeret omkring, hvordan den her firmware-verifikationsproces, at den foregår. Jeg vil ikke gå ret meget mere ind i det i forhold til den måde, at det er implementeret på. Men vi er selvfølgelig tilgængelige for at kunne lave en mere detaljeret gennemgang af det. Tiden tillader det ikke i dag. AMD konceptuelt implementerer HPE-sikkerheden på AMD's platform på akkurat samme måde.
Den største forskel i, hvordan at det kan lade sig gøre at implementere det på AMD-platformen, det er, at på AMD, der er der ikke et selvstændigt komponent på mainboardet, som tillader, at man hvad det hedder, har noget egenindbygget, som går ind og forhindrer serveren i at boot. Så i korte træk, så er det så stadigvæk ILO'en, som tjekker ting igennem og hejser et flag, hvad det hedder, at nu er det ok at starte op, fordi den tjekker tingene igennem først. På AMD er der også en tilsvarende mekanisme indbygget på CPU- og mikrokore-niveau, men hvad det hedder, det er implementeret direkte på CPU'en, så at sige. Der er også nogle forskel i, hvordan at henholdsvis Intel og AMD implementerer sikkerhed på core-niveau på deres CPU og alle de her forskellige Spectre Meltdown-scenarier osv. Dem har AMD's platform ikke været ramt af. Nej, altså det man kan sige med, Meltdown og de her kan man sige, hacks eller exploit, der kom i sin tid. Nutanix lavede nogle målinger på det. Vi havde nogle Citrix CTP'er til at sætte og kigge på, hvad betød det egentlig rent performancemæssigt, når vi nu implementerede de her og mitigerede de her hvad havde det exploit. Sådan rent responsmæssigt, så betød det en forringelse på 8-9% ved at mitigere de her. Der hvor det gjorde rigtig ondt, det var hvis man kørte med VDI'er, hvor man før kunne supportere 140 VDI'er på den installation, man nu havde. Der var vi helt nede på 100 med samme performance, det vil sige, at man går fra at kunne ja, supportere rundt regnet 140 værdier til kun at kunne supportere 100 ved at mitigate de her exploits, som nu var. Og det er selvfølgelig klart, at det er sådan noget, som ikke er aktuelt, når vi snakker AMD. Altså der har vi ikke den her udfordring med de her stadig aktive exploit, man er nødt til at mitigate for at være sikker i sin installation. Så det er selvfølgelig også noget at gøre med performance. Ja. Yeah. Det er det. Noget omkring, hvordan at HPE også differentierer sig. Og det har egentlig noget omkring delivery, omkring supportmodeller at gøre. Der er det her kære samarbejde mellem Nutanix og HPE. Og det betyder, at de har gensidig udveksling af de case-referencer, der er relevante for hinandens hvad det hedder, platform. Det betyder, at når der er sådan, man køber en Nutanix-løsning baseret på HPE-hardware, hvis det er, at man har et eller andet problem med sin platform, så ringer man i første omgang til Nutanix og spørger, hvad skal jeg gøre her? Hvad er der galt? Og så kan det være, at man får kogt det ned til, at det er et netkort, der er i stykker, eller det er en disk, der skal skiftes, eller noget andet, et eller andet, hvor det nu er. Og så kan det jo være træls, hvis det er sådan, at man så skal til selv manuelt og ringe til HP for at få at sige, at der har altså et problem med min server. Der bliver tegnet en supportkontrakt på det her i HP regi, på samme måde som det gør med alt muligt andet af det, som man nu køber fra HP. Remote support-modellen, hvis man kigger på den, jamen så har HP i nogle år efterhånden haft et ganske udmærket værktøj, der hedder OneView. Kræver egentlig kun, at man har ILO Advanced licens på alle sine server, det er som standard leveret med på alle DX-modeller. OneView dækker alt, hvad HPE de nu har i produktporteføljen, eller langt det meste af det, de nu har i produktporteføljen af forskellige servermodeller. Og det har remote support, support for remote support af alt, hvad der nu er på hylden, inklusiv det, som der hedder DX-modeller. Det betyder, at hvis det er sådan, at der er et eller andet break-and-fix-problem, jamen så vil OneView automatisk selv ringe hjem og sige, at du har et problem, eller jeg har et problem med det her. Og hvad det hedder, kunden vil proaktivt blive kontaktet, eller man kan direkte i OneView se, hvad er case-referencen på den sag, der er blevet logget til HPE. Så på det tidspunkt, at Nutanix de så siger, vi har et eller andet problem med en disk, så er det ikke sikkert, at man behøves, når man tager fat i HPE, og så sige, jeg har en sag over ved Nutanix, som siger, at der er en disk, der er gået i stykker. Man kan se det umiddelbart allerede i OneView. OneView er her for nylig blevet opgraderet til seneste version, der hedder 5.4. Der er også kommet dashboard support, hvor det er, så man kan se, hvad har jeg udstående sager direkte med HPE, at min OneView har ringet hjem. Lidt om,
hvad det er firmware, driver-mæssigt. HP laver til alt, hvad de nu har på hylden af server, så laver de en samlet referencepakke jævnligt, som lige pt. Sådan omkring 2-3 gange om året, inklusive nogle supplemental packs indimellem. Service Pack for ProLiant er en samlet baseline, som bliver testet på tværs af hele produktporteføljen, som så er et referencepunkt for en minimumstandard af driver firmware, som er verificeret til at kunne fungere sammen, hvor man laver ret grundige regression tests på det, inden at det bliver publiceret til download. Nutanix bruger i deres software de samme pakker, som man så også bruger på tværs af andre platforme, til at køre deres eget, hvad det hedder, deres egen upgrade-proces af DX-serverne i Nutanix-regi. De bruger Lifecycle Manager med one-click upgrade, og man kan også gå ind og se specifikt i forhold til de releases, som der nu ligger, og som man enten manuelt vælger at downloade og uploade til ens installation, eller man beder Prism om selv manuelt og downloade tingene, eller automatisk at downloade tingene foran, jamen det er muligt at gå ind og se, jamen hvad er det, der er indeholdt helt ned på komponentniveau. Det er det, der er vist med de her to screendumps her inden for Lifecycle Manager. Det er muligt at gå ind og se helt ind på komponent, både firmware og driver-niveau, hvad er det for noget, der bliver taget med, eller er inklusiv i den pågældende pakke. Og det betyder også, at det sådan i vid udstrækning baserer sig på forskellige typer af standardkomponenter. Det vil sige, stadigvæk, selvom det er en Nutanix-server osv., så er det stadigvæk en HP Service Pack for ProLiant, der bruges i forhold, som der bruges til alt muligt andet, som der bruges i forhold til at lave server-updates. Så det foregår på samme måde med one-click-upgrades i Nutanix-mæssig sammenhæng via Lifecycle Manager. Her er et screen-dump inden for OneView, hvor der er sådan, at man viser det remote support-mæssige. Her er det vist i forhold til de demo-noder, som vi har nede i vores demo-center. Der bliver tegnet en almindelig remote support-kontakt. Man behøver egentlig ikke fylde så meget information ind. Når der er en support-kontakt, her er det demo-udstyr, så er der kun en warranty på. Men når der er en support-kontakt på det, så fælder OneView selv ud af, baseret på serverens serienummer og eller dit kunde-ID, hvis du vælger at fylde en speciel support-kontakt-information ind. Så finder den selv ud af at matche det pågældende serverserienummer til den rigtige support-kontakt. Så allerede på det tidspunkt, at sagen den bliver logget tilbage til HP, så ved de godt, hvem det er, at serveren den tilhører. Så det gør, at man bypasser processen en hel del i forhold til, hvordan at man kan interagere til hele det her. Så er der noget omkring generelt, når jeg nu har en Nutanix-platform, så skal jeg jo køre Nutanix-virtuelle maskiner. Der kommer man over i en helt anden boldgade af ting i forhold til, at rigtig mange forskellige vendors, de har forskellige typer appliances. OneView har en appliance, Aruba har nogle appliances, HP har andre appliances, Citrix har nogle, NetApp har nogle, Cisco har nogle. Alle mulige vendors har forskellige typer af virtuelle appliances, som de bruger til at styre forskellige ting sager med. Og normen i Nutanix-mæssig sammenhæng har hidtil været, at når du har en Nutanix-platform, så skal du egentlig deploye den pågældende appliance på den platform, for eksempel en VMware, den kunne man lave i en workstation først, og så derfor så konverterer man den over i ens Nutanix-miljø. Men med seneste software release, som vi så desværre endnu ikke kører nede i vores demo-miljø, den hedder 5.18, der er der faktisk native OVA-support, sådan at de fleste appliances, der bliver released i det her standardiserede containerformat, dem har man nu også support for at kunne køre direkte på, eller deploye direkte på Nutanix egen platform. En af de ting, der desværre ikke kom med i 5.18-releasen, var Peer Persistence automatisk, eller witness-baseret automatisk transparent failover. Det er en af de store, som vi venter på. Men det er en platform, kommer nok i 5.20. Det kommer nok i 5.20, eller på en eller anden tidspunkt. Det er en platform, der er i en rivende udvikling, Og de har rimelig godt styr på kvaliteten af de software releases, som de laver. Men de arbejder med samme koncept, som mange andre venter os med, at de kører short- og long-term support releases. Ja. 5.18, som vi snakkede om før, er indtil videre stadig kun en short-term support release. Så det er jo så det, om den på et eller andet tidspunkt opnår en long-term support release.
Som sagt, native OVA support står direkte også i release noten. Glæder mig til også selv at kunne prøve det af, når der er sådan, at vi lige får kigget på at opgradere vores democenter hernede. Noget omkring, hvad vi har nede i democenteret. Det er et DX2000 chassis. Det vil sige, at det er et 2U chassis i vores model, altså det vi har til at stå her. Der er det et 2U chassis, som kan have op til 4 server i. Der kan man så sizing-mæssigt i, hvad det hedder, Nutanix-land, gå ind og så sige, jamen, altså, hvordan vil vi så redundansmæssigt sætte det her op? Fordi de arbejder med det her med node, block og rack i forhold til redundancy factors, når der er sådan, at man skal hvad det hedder, size ting. Men det er under alle omstændigheder det, vi har til at stå. Så vi kan lave ting op til et 4-node cluster, som er, hvad det hedder, 2x25G opkoblet til nogle high-speed switches. Det er relativt godt bestykket, så vi kan godt få det til at levere lidt. Det er hybrid noget, men der er jo også flash i det, så hvis der er, man holder sit diskforbrug på et beskedent niveau, så kan man også godt få det her til at performe lidt i hvert fald. Som man også så før på kloningsdemoen. Det er jo det her, man får, når det er sådan, at man logger ind. Det, vi jo kan tilbyde, det er jo, at de kunder, som måtte synes, det er interessant, og eller teknikere fra forhandlere, det er jo en ukendt platform for rigtig mange. Det vi jo kan tilbyde dem, det er, at de kan få direkte adgang til det her miljø. Hvis der er sådan, de ikke har tid til at køre herud til democenteret i Viby, jamen så administrerer vi selv den, hvad det hedder, firewall og VPN-løsning, som der står foran det her. Så det er egentlig bare at rette henvendelse til os, og så kan vi on demand lave et VPN-login til vores firewall, og så kan man tilgå det hjemme fra sig selv. Og vi kommer selvfølgelig også gerne ud og hjælper med at demorere det. Når der ikke er mere corona. Der er selvfølgelig der er lidt restriktioner. I visse sammenhænge lidt med det. Jeg ved ikke, har du fået nogle spørgsmål over? Jeg har fået et par spørgsmål her. Ja. Rigtig mange, som siger, at det kører perfekt, og så har vi også en Nutanix-medarbejder, som siger, at jeg kan godt sende 5-18 til jer. Nå. Den er vi jo selvfølgelig meget interesseret i. Tak. Ja, vi kan også downloade den selv. Okay. Yes. Men jeg tror egentlig, at det er gisten af det, som vi havde valgt at fortælle om i dag. Og der er selvfølgelig åben nu her, hvis I har nogle spørgsmål ind i chatvinduet, så skriv dem nu. Vi hænger ud her de næste 5 minutter, og så lukker vi den her udsendelse ned. Men så jeg har lige en 4-5 minutter til at få skriblet nogle spørgsmål, hvis jeg har nogen. Og så vil Morten og jeg selvfølgelig svare på dem så godt, som vi kan. Yes. Ellers så kan I selvfølgelig altid tage fat i os via gængse kanaler. Hvad det hedder. Der er noget med en t-shirt, som også skal... Ja, jeg tror, det er på vej. Det skulle være på vej. Ja, forhåbentlig. Vi er glade for, at det nu endelig er lykkedes at få gennemført eventet, som ikke er vilje i hus. Ja, så vi ser på det der med lyd på YouTube efterfølgende. Nej, men det skulle være i orden. Fantastisk. Jep. Jamen, vi står bare her så. Ja, det er det. Vi kan enten vælge at slukke for lyden, og så kan vi jo være politisk ukorrekte. Lad os gøre det. Vi slukker for lyden her, og hvis der kommer nogle spørgsmål ind i løbet af de næste par minutter, jamen så... så skal vi nok lige læse dem højt og svare på dem, hvis vi kan. Der er en hel del delay på signalet, så det, som de ser ud i deres ende, det er halv minut før sekundet er forsinket. Ja, vi ser. Vi muter nu. Vi har fået et spørgsmål fra en Nutanix-medarbejder. Hvad er de tre vigtigste grunde til, at Nutanix er fedt til Citrix-bjerne? Ja, tak for det spørgsmål, Peter. Vi diskuterede faktisk i går, og man kan sige, den absolut bedste grund, det er skalerbarhed.
Det her, at vi kan skalere lineært. Og skarpt efterfulgt, så er det robusthed. Og så er det selvfølgelig den her fuldstændig integration, man har med Nutanix-platformen og med Citrix, at man med en one-click direkte kan ryge på Citrix Cloud, at vi kan flytte vores workload, som vi har lyst til. Vi kan flytte det op til Azure, til Amazon og tilbage til Nutanix. Det vil sige, specielt de her situationer, som vi har lige nu, jamen så kan man gå fra 400 værdier til 1000 værdier på mindre end en halv time. Mm. Og det er helt unikt, at man kan gøre det med en platform som Nutanix. Jeg kender ikke andre platforme, der kan skalere på den måde. Og så elastisk. Der er noget med, det kræver et add-on produkt? Nej, det gør det faktisk ikke. Mm. Så mulighed for at flytte det. Altså, der er move selvfølgelig ikke, hvis det er det, du tænker på. Altså, hvor man flytter det, eller konvertering fra andre platforme ind, men hvis det er til ekstern cloud service og så videre, er det ikke, hvad det hedder, flow, er det ikke? Ja, flow er til mikrosegmentering. Mikrosegmentering. Ja, det er noget, ja, noget med... Kan det passe, jeg fik dig på noget teknisk? Her VM firewall ting. Ja, men der er jo mange ting i den der hat. Så der skulle ikke rigtig være noget ekstra, udover at man selvfølgelig skal have en subscription til Citrix Cloud. Det er simpelthen det. Så de tre gode grunde er, man kan sige, den primære i hvert fald skalerbarhed, og vi gør det lineært. Og så er det også et ekstremt robust setup at køre på. Altså vi snakker, at man får en 98 forbedring af ens downtime ved at skifte til de her systemer. Og det betyder rigtig meget, når vi snakker en end-use computerløsning, at man rydder det op. Håber, det var svar til dig, Peter. Du vidste nok i forvejen, men om ikke andet, så er der også andre, der fik det at vide den her gang. Jamen, han var interesseret i dine grunde til det. Nå, okay. Ja. Vi er åbne for flere spørgsmål. Så møder jeg igen her. Skal vi kalde det udsendelsen? Og lukke pænt af? Ja, der ser ikke ud som om, at der kommer flere spørgsmål. Nej. I hvert fald. Så må vi sætte lyden på, så lukker vi pænt af. Jeg tror, det var... Det ser ikke umiddelbart ud til, at der kommer flere spørgsmål. Jeg tror, at... Vi lukker ned for i dag, og håber, at det har været noget, I kan bruge til noget. Og ellers så må I sende os en mail og skælde os ud, hvis det var helt ubrugeligt. Tak for i dag. Det var. Hej. Og god weekend.